Hej og velkommen til den her video. I dag, der skal vi lave et, en anmeldelse af en af mine yndlingsspil, som er Clash of Clans i for tiden. Jeg tænkte bare, at jeg kunne lave sådan en video om det, og hvorfor jeg vil lave en anmeldelse af det her spil, det er, jeg tror, det er egentlig ret unikt og godt lavet. Det har en, ja, jeg synes bare, det er godt lavet, det her spil, og så videre. Og så, jeg er i gang med at lave en ny serie, som hedder her. Jeg har kaldt den, hvad skal vi kalde den? Ved du hvad? Det får I at høre på et tidspunkt. Så, ja. Det får I at vide på et tidspunkt. Men, 2 sekunder. Okay, så. Okay. Så er det meget bedre. Så, min idé er, når jeg spiller det her spil, er selvfølgelig, at jeg tænker bare, at jeg laver sådan en anmeldelseserie, som jeg havde lyst til. Og jeg har lyst til at snakke om Clash of Clans, fordi jeg har ikke så meget andet at sige, end at det er ret godt og sådan noget. Og selvfølgelig så starter det med, at du begynder at bygge din borg. Og for dem, der ikke ved, hvad Clash of Clans er, det er et spil, hvor du ligesom har en base, hvor du så har den her town hall, som du starter med. Så får du våben og kanoner og alle mulige defenses, som du kan så bruge i dit spil. Og så kan du selvfølgelig også træne dine egne tropper, så du kan angribe andre byer og sådan noget. Jeg synes, det er egentlig ret godt lavet, vil jeg selv mene. Fordi jeg har spillet det her spil i noget stykke tid, og jeg ved, hvor sjovt det kan være, men det kan også være stressende nogle gange, fordi det nogle gange kan være lidt svært nogle gange, fordi der er så meget går an her på spillet og så videre. Så ja, egentlig, det er så svært nogle gange, men altså, jeg synes det er sjovt nok. Der er ikke så meget i det, men så sætter jeg lige nogle der, ikke? Det er sjovt ved det her spil er, at det er sådan ret kreativt tænkt, faktisk. Mere kreativt, end du lige tror, men ja. Så sætter jeg lige sådan nogle hernede, og så sætter jeg lige den der, ikke? For eksempel, det her, det er et spil med strategi og tænkning og det hele. Altså, det har jo hele pakken her. Så meget andet kan jeg heller ikke sige. Fordi det, ja, det bliver bare til et godt spil. Formentlig synes jeg bare, det er fantastisk glad det her sådan noget. Og det har sådan et unikt lag af spil og sådan noget. Og for eksempel, bare kan se, jeg smadrer det lige meget nemt, ikke? Ja, det er meget unikt det her spil, som jeg lige sagde. Og du kan opgradere dine tropper og dine mænd, og altså sådan set, du kan opgradere meget i det her spil. Det synes jeg er fedt. Og så tænker jeg, at jeg skal give den fra 1 til 5 stjerner måske. Så, ja. Lige nu, der kan I se, at jeg angriber, og hvis I kan se det, så er der nogle wizards. De var lige der. De var lige omkring der, så. Ja. Jeg har haft meget sjov med det her egentlig, fordi jo længere tid du ikke spiller, jo, ja, så kan du se, så er det lidt nemmere, fordi der ikke er så meget igen. Fordi du har, hvad du har brug for i det her spil. Du har brug for forsvar, du har brug for et lærerspil at kende, fordi der er mange, der ikke har lært det her spil at kende. Ja. Så har jeg lige fået en invite fra nogen, jeg ved ikke.
Så ja, det er egentlig ret funktionelt spil og sådan noget. Altså, jeg har ikke upgradet så meget, som I nu kan se her, for jeg har kun bomber i løbet og så videre. Det er sgu ikke så særlig imponerende. Ja. Men jo højere Town Hall du bliver, jo mere kan du opgradere sådan noget. Så det er et spil, jeg vil højst anbefale, hvis du er en nørd af gaming og sådan noget. Hvis du godt kan lide gaming, så siger jeg bare, at det her det er et godt spil. Og jo længere væk, jo længere tid du er væk fra det spil, jo mere gror der rundt omkring. For eksempel, når du starter det her spil op, så er der omkring træer og ja, svampe og træstamme over det hele. Og så fjerner du den, så kan du bare trykke her, så kan du så fjerne den, hvis du trykker lige der. Så er det meget fint. Du kan fjerne den og så videre. Og så har jeg selvfølgelig også min... jeg er i Silver League, hvis man kan se det. Jeg håber, man kan se det, så du vil ikke. Det er ret lyst, det her, faktisk. Kunne man måske skære lidt ned på lyset? Det ved jeg ikke. Men, ja. Men jo længere tid du... Ja. Så der er mere... Jo mere du sådan... Ja, spiller og sådan noget, jo mere guld kommer der. Og så mig... Jeg synes, der det er en god del guld, fordi jeg har fået 1,20.000 eller et eller andet. Sådan bare på den der lille en der, så ja. Det er godt spil. Jeg kan bare anbefale. Og jeg vil give det her spil... altså, hvis jeg nu skal vurdere den på spilmæssigt, vil jeg nok vurdere den til... lad os sige en god 4 ud af 5. Så den har fået 4 ud af 5 stjerner. Det er meget godt, synes jeg. Så. Ja. Og ja, så har jeg ikke så meget andet end at lave en... rundt den her video af. Så jeg vil sige mange tak og sådan noget, for I så den her video. Og så like og subscribe, hvis I gerne vil se mere. Fordi jeg vil gerne lave flere anmeldelser af spil, som I folk kan så bestemme, hvis I skriver det ned i kommentarfelt, okay? Så kan I skrive, hvad for et spil I vil have næste gang. Så ja, vi ses. Hej hej.